afsnit 7. Prikker og streger. Dagmar åbnede sin telefon og ledte febrilsk efter noget. Det var lige her, mumlede hun. Ja, der var det. Se! Hun gav telefonen til Willow. Morsekode, selvfølgelig, sagde Willow begejstret. Hvad var det igen, Isabel? Spurgte hun. Prik, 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 DS. Prik, streg, prik, prik, DL. De fortsatte med alle symbolerne og endte ud med sætningen. Slip mig fri. Slip hvem fri? Spurgte Andrea. Hegn din okkenok, svarede Willow. Men hvor skal vi slippe den fri hen? Spurgte Selina. Den kommer jo fra havet. Men hvad nu, hvis den bare bliver væk? Vent lidt, udbrød Maja ind. Hvad har vi? En mystisk gammel æske, sagde Selina. Og en babyhej, tilføjede Alma. En babyhej, der vil befries, tilføjede Isabel. En gang ville jeg gerne befries, tilføjede Willow. De låste mig inde i et rum af gummi. Et gummirum med gummihejer. Hejerne ville gerne befries. En gang ville jeg gerne befries, sagde alle børnene i kor.